prøver jeg, men det gider jeg. Hvorfor er de så overreagerende, altså? Ej, nu, hvis det virker. Nu putter jeg sådan 3 Det millioner er som om det er life soldater. or death i en krig eller noget, bro. Ja, nej. Stop overreacting. Nu putter jeg seriøst 3 millioner soldater op mod Finland, hvis vi taber. Soldater. Det er ikke så svært at slå Finland. Kom nu. Vent. De angriber. Jeg kan se noget. Nej. Den her krig har taget så lang tid, at Storbritannien og Frankrig blev venner. Det var ikke en del af min plan. Holy shit, hvordan fuck fik jeg lige 53? What the fuck? Min plan er fuldkommen ødelagt nu.